alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der spiller jeg sammen med Tasha. Du må godt sige hej, Tasha. Ja, men vi går bare i gang med det. Tasha, hun kender det her spil meget bedre end mig. Fuck, det lækker. Ej, hvad er det? Det er så godt. Ej, prøv at se. Vent på mig. Min skærm, den er meget levende. Den er meget realistisk. Wow. Gode penge. Ej, jeg når ikke at tage dem, Tasha. Jeg vil gerne den her, jeg vil gerne den her. Hvad mener du? Der er ikke noget i. Den er rigtig god, når det er, vi kommer ind i den der green garden. Blinker lyset i? Ej. Er du med? Nej. Det lyder som om, at der kommer en eller anden old klam man lige om lidt. Ej, nu skal jeg finde en nøgle. Jeg går herhen. Ja, prøv at se, om der er nogle penge eller noget. Så skal du købe ting. Var der noget? Jeg har ikke fundet nøglen, men det er du vist. Er du med? Ja, jeg er foran dig. Du skal lige vente lidt, fordi der kan være god. Hvad blinker lyser? Det tror jeg ikke, de gjorde. Hvis du kan se lyset blinke, så er det fordi, der kommer en monster. Au! Jeg kunne ikke engang gå igennem døren. Hvad skal der lige for det? Det er sådan en, jeg pimmer lemmer. Au. Okay. Jeg fandt lige 10 kroners. Jeg har fået 65. Jeg har bare 50. Ej, jeg vidste bare, at jeg skulle have købt den lommelygt. Nej, jeg havde ikke råd til den. Det koster 100. Jeg vil have penge! Hvor tager Vent, du må ikke gå ind i en dør endnu. Du må ikke gå ind til døren endnu. Er den her den rigtige der? Har du sådan nogle små grå ting? Nej. Okay. Dem gad jeg ikke købe. De koster 50 for 2. Det gider jeg sgu lige på. Så jeg skal ind i et klædeskab. Hvor er der Jeg tager ikke det. Skynd dig. Jeg døde. Nå ja, jeg er group member. Hvorfor har jeg et ansigt igen? Det ved jeg da ikke. Nej, jeg har ikke mit tynde ansigt. Du skal lige for det. You know. Nej, jeg glemte at købe en. Jeg glemte at købe en omelet. Men. Jeg har taget den. Du skal lige vente på mig. Kom nu. Ej, jeg vil også tage nogen. Gem lige den anden skuffe til mig. Ej, hvor travlt. Der var ikke noget. Det er jo 35 kroner. Money. Den der. Du må godt vente på mig. Jeg vil have den. Ja, jeg fik lige 80 kroner. 80? Ja. Der var lige 5 kroner. Tasha. Kom her. Gerne have. Nej, så skal jeg gerne have. Jeg fik den. Travle. Ja. Jeg fik lige mange penge. Jeg har 100 kroner. Ja, kan du bare steppe op med penge her. Men for mig. Jeg fik lige sådan 200 kroner.
med det her. Vi skal finde en nøgle. Hvor er du henne? Inde i det næste rum. Jamen, hvor er du henne? Du kan ikke bare gå uden mig. Igennem døren. Bro, du skal bare stadig gå uden mig. Du skal lige holde øje med, at jeg er bag dig, bro. Jeg bliver faktisk meget ked af det, når du bare går fra mig på den måde. Jeg fandt nøglen. Hvor har du fundet den? Ja. Jeg går bare over åbne døren. Nej, du må ikke tage døren. Ikke tage... Jo, for det er den eneste. Tag den her dør. Jeg skal lige have penge. Nå, der var ikke flere penge. Se, nu er det bare mig, der bestemmer her. Nu bliver det ikke. Vi skal dreje. Vi skal igennem herovre. Jeg vidste det godt, vi skal igennem herovre. Ej, må lyset ikke godt blink. Ej, nej, vent, det må du faktisk ikke. Glem, hvad jeg sagde. Lys, du må ikke blinke. Ej, vi skal finde en nøgle. Tasha, den finder du det ikke også? Vent, jeg har fundet den. Tasha. Ja. Jeg åbner døren om 5, 4, 3, 2, 1. Simsalabim. Ej, for helvede. Hvor er du henne? Tasha, jeg kan ikke... Jamen, jeg kan ikke se dig. Der er du. Nå, vent. Jeg kom til at gå ind i skabet. Det skulle jeg ikke. Ej, Tasha, hvor er du henne? Tasha. Jeg overvejede døren. Hvilken dør? Hvad? Nej, den der har jeg lige låst op. Så er du inde i et andet rum, og der. Jeg er tilbage ved sådan en pilleovn til mig lemmer. Eller en pejs, eller hvad det nu er. Hvis lyset blinker nu godt, så skal jeg have den her til det på. Jeg tager det her klædskab. Du skal ikke ind endnu, hvis jeg kommer højt. Okay, kom igen. Du skal gå fremad. Nej, du skal gå ind igen. Er han væk? Ja, døde du? Nej. Ej. Hvor var du den? Jeg fandt den i en skuffe. Hvor er du? Tasha! Hvad? Hvor er du henne? Tasha? Jeg kan ikke finde dig. Jeg kan ikke finde dig. Men det var der vel det. Ja, hej. Hej. Nej, jeg kan ikke lide den her gang. Screech. Ikke sige du døde lige. Jeg døde ikke. Vent, skal vi ikke løbe efter, vi skal ham der mand, der ikke løbe efter os nu. Nej, ikke endnu. Så også når vi ser øjne. Hvad sker der? Tasha? Jeg har lys, jeg er bare rolig. Nej, jeg hørte noget, der bistede. Jeg mistede lige liv. Den er lille lorteæderkop. Kig ned. Jeg mistede meget liv. Jeg fik et chok. Den går væk. Jeg har ikke sat mig liv tilbage. Hvad gør jeg? Og jeg har ikke noget at spise eller noget. Hvordan får man liv? Når du finder et plaster. Dem finder jeg jo ikke nogen af. Hvis du finder et plaster, må jeg så ikke godt få det. Jo. Fordi jeg har virkelig lidt liv. Jeg har sådan en kvartdelen af det tilbage eller sådan noget. Jeg fandt et pladser. Nå, ja. Men hvis du finder et til, vil jeg have det. Vi skal finde en nøgle. Jeg fandt lige mange monetos. Ja. Jeg fandt sgu lidt plads til mere. Jamen, jeg fandt ikke nøglen lige der, så jeg kigger ind i det her.
Jessica, når vi kommer til biblioteket, ikke? Når du har været herinde. Så skal du bare, jeg fandt nøglen, så skal du bare hele tiden være mega, nej. Jeg gemmer mig bag dig. Hvad er det derinde? Hvad er det derinde? Hvad er det derinde? 22, eller... Hvorfor er der sådan en underlig farve lys herinde? Nå. Vent på mig! Jeg vil virkelig ikke gøre det hurtigt. Hvorfor? Vent lidt, nej, ikke der. Hvad skal du? Er det der den forkerte dør? Hallo? Jeg tror, det er den her, jeg ikke sikker. Det er dig, der mister liv nu. Ved du godt det? Det var det. Er det her så gangen? Nej. Okay. Tasha, du kan stadig ikke bare løbe efter mig. Du skal lige vente på mig. Ej, du skal ikke tage alle pengene. Du har sådan 300 et eller andet nu, eller sådan noget. Ind i et klædeskab, du tager det der. Han fandt døren først, kom. Hvor er du? Jeg løber bare lige ud. Nå, nej. Tænkte jeg godt. Hvor bukker. Jeg går bare op nu. Jeg er altså gået op. Okay. Det er underligt virke. Nej. Hvor er den her? Au. Ved du hvad? Screech. Kom. Den her vej, tror jeg. Jo, her. Jeg vil gerne tage penge. Jeg kan ikke komme forbi. Hvad fanden skal du det? Hvad er det? Ej, hvad skete der? Tasha! Hvad? Ja, der er et... Jamen, jeg åbnede skuffen, og så... Tasha, jeg har virkelig lidt liv tilbage. Tasha, jeg er ved at dø. Det var en edderkop. Jamen, Tasha, den der edderkop, den sprang op af skuffen. Jamen, så mister mere liv. Okay. Jeg døde lige. Nej, Tasha, vent lige. Hej alle sammen. Vi ses i min næste video. Hej.